filme nu, ja, der har den. Hold nu, jeg har en taske. Jeg har en taske. Video! Fuck, jeg er ikke over her, man. Prøv lige at trække bukserne af og lægge den i hækkensten. Ej, se dit pik på. Hallo. Hallo, bus. Øj, det er sent. Hvad skal du finde? Den kan du holde mine 3 kuldtjekker? Lad være med at vaske mine fingre til en af gangen. Må jeg ikke få en af dem? Jo, det er godt. De kan bære rigtig... Ej, Smirni. Jeg får en summe tunde, det ikke kan høre. Hvad er det, du siger, Sten? Hvor fanden, bus? Du står... For helvede! Det er bare... Se på det kig. Se. Hej. Hvor er det ikke kommet til at kigge op med han? Hvad fanden gik det ud på det der? Hvad hammer mig ind der, mand? Hvor er det cool. Sten! Sten! Hallo? Der laver den kult der. Du skal sgu da ikke bare... Hvad fuck? Jeg har ikke filmet ham mere. Jeg har kun filmet ham 2,5 minutter. Du er en bøsrøv, du er. Hvad så på det? Skal du ikke klare mosten, eller hvad? Skal jeg ikke i byen? Hvorfor? Hallo, Sten. Du tager kult overalt, mand. Ej, se på det!